Alex, velkommen tilbage til Matrix-serveren. Jeg har fået flyttet mine beacons. Man kan selvfølgelig ikke i underkommelsen lidt se dem. Så jeg flyttede den derud til siderne. Sidste gang, der lavede jeg et beacon, og vi slås mod en wither, og så lavede jeg et beacon mere, og jeg gravede dem ned i gulvet her, lige under hvor jeg står. Men jeg har så siden flyttet dem herover, som jeg sagde, vil på hver side af trappen her. Sådan så de når over det hele i min base. Hov, det er blevet aften. Nå, så ja, det betyder, at nu har jeg min haste og min speed over det hele, når jeg er herinde i min base. Og det er rigtig rart. Her er lige et skelet, vi kan slå i knæene. Selv når jeg er helt herinde, så har jeg de her to effekter. Så det er rigtig godt. Jeg har brugt det til med stor succes herude. Lad os lige prøve at se, om vi kan gå ud. Så kan jeg lige se, hvad jeg har lavet. Jeg har gravet rigtig meget siden sidst. Det er også en af grunden til, at jeg ikke har lavet en video. Det er, at jeg har gravet. Og så har jeg gravet noget mere. Hej, slime. Hvad har du til mig? Har du ikke? Du har et slime balls. Okay. Så hernede. Jeg har ikke nogen vej ned til min beacons længere. Jeg har spærret det der hul, jeg havde lavet med en stige. Så i stedet for, så har jeg gravet lidt ud hernede. Og så har jeg stillet min beacons her. Og der har vi et beacon her med speed 2, og det andet herover med haste 2. Og som I kan se, så blev det lidt dyrere i jern, fordi de kunne rent faktisk kun dele den her række blocks, og så et par rækker hernede på den nederste. Så det blev lidt dyrere i jern, men det er okay. Jeg har nok af det for tiden. Jeg har brugt meget tid på at mine hernede, som I kan se. Jeg har fået fjernet en hel masse. Når du har det her haste 2, så tager det ikke så lang tid og mine ud, så har I sikkert set masser af gange det her, hvor vi bare sådan kan race igennem det hele, og så få en masse gode ting. Og det er det, jeg har brugt rigtig lang tid på. Så logger Kova af. Okay, ses Kova. Og så sætter vi lige nogle fakler på her. Sådan, og så kan vi ellers, så får jeg en masse gode sager på den her måde. Og så bruger jeg Silk Touch på min hakke. Så får vi også nogle af de her, det er godt. Men det betyder også, fordi vi er i en sådan extreme health, så får vi også en masse af de der silverfish. Og det er selvfølgelig lidt træls. Men hvis du bruger en Silk Touch hakke her på en silverfish blok, så får du faktisk ikke silverfish blokken, så får du bare en helt almindelig blok, og så kommer silverfishen ikke ud af den. Det er rigtig rart at vide. Så nu kom jeg for langt her. Sådan. Så kan vi lige sætte noget lys på væggen der. Og så går jeg sådan set bare henad, og så kigger jeg op imens jeg miner her. Og så kan jeg få alle blokkene på den her måde. Og så når jeg har gjort det, så lægger vi half slabs ned. For ellers så får jeg en masse slimes til at spawne hernede, og det har jeg ikke lyst til. Jeg vil kun have dem til at spawne op i min slime spawner. Og det er så det, jeg har gjort hernede rigtig lang tid. Og det er derfor, jeg har fået sådan et stort rum. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Forløbet skal jeg ikke rigtig bruge det sådan noget. Det var bare sådan. Det er for at få en masse ressourcer, jeg ved. Sådan, så kan vi lige putte det der ind. En anden ting, jeg har været i gang med, det var, som I nok kan huske, så har vores nether, det har været rigtig irriterende i lang tid. Det har været svært at finde rundt i, fordi det hele er ens. Det var bare de der røde gange. Så jeg besluttede mig for, at det kan ikke blive ved med at gå. Og så prøvede jeg sådan at lege lidt med nogle forskellige måder at bygge forskellige ting på, gange og sådan noget nede i nether. Og jeg synes egentlig, jeg er kommet frem til en meget god setup. Et meget godt look. Og vi kan lige prøve at gå ind. Og det skrev jeg så til de andre i vores Skype-chat, at det kunne de eventuelt kopiere, eller lave nogle variationer af, eller sådan noget. Så det har vi været i gang med. Jeg har her. Der er faktisk nogen, der har skiftet min vægkasse. Jeg havde den her hvide blok her over det hele før, men det er nogen, der har skiftet. Men ellers så har jeg lavet de her gange her, hvor jeg har stone bricks, og så sådan nogle søjler, og så half slabs på gulvet, og det er bottom half slabs, betyder, at jeg kan ikke sætte fakler på dem, men det betyder også, at zombie pigmen kan ikke spawn herinde, og det kan ghasts heller ikke. Og det vil sige, at de her gange her, de er helt fri for fjender, det er rigtig lækkert. Og så har jeg ellers lavet sådan, hvor det går træ hen, og så en søjle, og så træ hen og en søjle igen, og så fortsætter den henover. Og det her op, det er half slabs også. Så har vi noget glowstone og nogle forskellige farver.
Jeg lavede det som sagt i det her hvide. Hov, hvad har jeg? Jeg har åbenbart fået en postkasse. Okay. Jeg lavede det med de her blokke her. Og der er sådan nogen, der har skiftet dem ud med nogle andre farver, kan jeg se. Det er også okay. Ja, det betyder ikke noget for mig. Og så har... What the... Jeg har lige sagt til folkene, at du ikke kan spawne herinde. Kan du holde op med det? Hvad ødelagde den noget? Det er typisk. Det er den der kommentator... curse, forbandelse. Når man ser et eller andet ikke kan lade sig gøre, så sker det øjeblikkeligt. Nå, jamen... I kan se det herinde. Hvis ikke du har de her på, så kan du spawne gas. Så det er ikke så godt. Men ja, vi har fået postkasser også, kan jeg se. Hvem bor her? Det gør jeg. Kowalsis, han bor dernede. Og han nåede sin postkasse, det har han ikke. Og her er så indgangen til min spider skeleton XP ting. På den anden side har vi ikke lavet noget som helst endnu. Der har vi stadigvæk de her trælsrøde gange. Men vi har den her, det er ligesom hovedvejen, der går igennem nether nu. Og her kan vi så komme til spawn. Og herover skal vi have... Okay, jeg bor dernede, kan jeg se, om man spawner. Kowalsis bor derop. Og Yosha, og Nufi, og Saki, og DME bor hernede af. Så det er meget smart, hvis man skal finde rundt. Så kan man finde de her gange her. Dernede bor Nufi, og... Hvad har vi her? Der har vi spawn, og så det her, det er til Nufis zombiespawner, han har bygget, mener jeg. Jeg ved ikke, om han har gjort den lidt kønnere. I starten var den bare lavet af cobblestone. Ja, yeah. Det ser det ud til, den er stadigvæk. Åh, oh, hvad sker der her? Hallo? What the? Hvad er her? Bare Nufi and Kowalsis, okay? De har lavet den her. Og der er en spawner her et eller andet sted, så kan du stå her og slå dem. Den er ikke så køn, men det lader til, at den fungerer. Og så nedenunder, som I så, der er glitchet, der har vi sådan en masse opbevaring. Og så er der mulighed for en chant herinde. Det kan være, de gør den kønnere på et eller andet tidspunkt, det ved jeg ikke. Jeg bruger den der skeleton. Hvis jeg skal bruge XP, så bruger jeg den der skeleton farm i stedet for. Og den er der faktisk også nogen, der har været over og røre lidt ved, ved jeg. Det kan vi lige prøve at tage og kigge på lige om lidt. Hvad havde vi her? Der havde vi ned til Nufi. Og det er Saki, der bor dernede. Og så har vi DME hernede et eller andet sted. Han bor dernede, den mandige snegl. Yes. Og så har vi stadigvæk de her gange. Det var dem her, jeg brugt. Det kan godt være farverne her, altså ikke dem der, men de der røde og orange og sådan, de er lidt pænere. Så vi mangler også at fikse loftet her. Og her er til Ocean Monument, og dernede bor Hero. Og det går ud til ørkenen og jungle og mesa, den der vej derude. Så det er blevet lidt kønnere hernede, vi er ikke færdige endnu. Men jeg synes, det har hjulpet meget at få lavet det her, de her gange, så det ser lidt mere indbydende ud. Jeg vil lige prøve hurtigt at kigge, hvad der er sket inde i min skeletspawner ting her. Fordi der har været en inde og fikse nogle ting, tror jeg. Ja, der er blevet puttet de her røde blokker. Det tror jeg, det er granit. De hvide her havde jeg puttet i. Og så tror jeg også... Hvad var det mere? Ja, her er der også blevet skiftet nogle blokker, mener jeg. Men ellers så ser den ud, sådan som jeg byggede den i sin tid. Så er der kommet dem her ind. Dem kan man bruge som affaldsband. Ved, man kan smide sine ting deri, hvis ikke man vil have dem. Og så brænder det op. Men det er som sagt bare skeletspawneren herinde, så... Jeg vil lige løbe tilbage til min base, og så skal vi lige se på noget andet. Hallo. Hey. Hallo. Jeg er her med Værsinger og mig Hehe, som jeg ikke... Hvad du hedder uden, når ikke du hedder mig Hehe? Christian. Eller hans YouTube-kanal, som er TheMission.dk. Det er rigtigt, TheMission. Det var sådan, det var. Jeg er gammel og debil, og jeg kan ikke huske noget af det derfor. Okay. De vil gerne slå en Wither ihjel. Ja, så vi har inviteret Slice med, fordi han har en hel masse gode potions og godt gear, så vi tænkte, at og det kunne vi næsten net på. Jeg løber bare væk, og så kigger jeg på, I dør, og så når I dør, så slår den hjælp til stjernens bener. I pirater, så I, det må I jo være klar over, at sådan skal... Hey! Så kan du stå derinde. Okay. Jamen, vi skal lige, hvad har I fået? I har fået en... Strength 2. Ja, drik den. Det var halvanden minut. Den skulle gerne være død om halvanden minut, den der.
Og så jeg har regen, og så har jeg splash og mælk. Ja. Er I klar? Yes, ja, vi er klar. Jeg har Wild for at bag klar, som er min bue. Jeg går herned. Charger. Jeg spørger, du løber ikke. Charging my bow. Kom så. Kom så. Hold. Oh. Det er ikke så lang tid. Okay, nok ham. Jeg kan tage næsten ikke slå for ham. Woo! Nice. Og så mælk. Fik i stjernen. Jeg kører uden mælk. Jeg kører uden mælk. Ja, jeg tror, jeg... Nej, jeg fik ikke... Ivan har den. Jeg har den. I fik den. Det var godt. Nå, jeg dø. Nå, skal du have en mere? Nej. Sådan. Hvad fik jeg? Nå, det sagde jeg ikke. Hvem er det, der ikke kunne ramme pinene? Det ved jeg ikke. Der er en eller anden, der har ramt grundigt ved siden af i hvert fald. Det er også, at de hoppede af ham, da han gik i, i den der måde. Nå, jamen det var hyggeligt. Skal vi lige se, om vi kan finde tilbage til jeres skib? Det var godt, der ikke blev brændt ned. Kan den overhovedet sætte ild til ting? Jeg ved ikke, om han kan sætte ild. Han kan i hvert fald springe ting i luften. Jeg er faret vildt. Hvordan kommer man ud? Her. Jeg tror, det var hernede eller andet sted. Ja, det er nogle meget forvirrende gange, jeg har. Det var strip mig en gang hernede. Oh. Okay. Og der er ikke noget lys. Aha! Okay, jeg har lavet den om. Godt, men jeg vil ikke røbe jeres skib, så jeg vil lige stoppe her, og så skal jeg over og vise noget andet. Men tak, fordi jeg måtte være med. Det var super hyggeligt. Godt, vi ses. Tak for hjælpen. Vi ses. Hej. Okay, det er nu noget senere. Der kom lige noget aftensmad og noget NFL i vejen. Så det er 4-5 timer senere nu fra det sidste klip. Jeg vil lige vise jer, jeg har været i gang herinde i The End rigtig, rigtig meget. Jeg har været inde, og jeg har vel sat 2-3.000 fakler herinde, uden at overdrive. Jeg har været over det hele, og jeg har sat rigtig, rigtig, rigtig mange fakler. Og det er simpelthen fordi, jeg har bygget her, skulle jeg lige vise, da jeg gik forbi den. Lige her har jeg bygget sådan en midlertidig Enderman farm, hvor de spawner deroppe, så bliver de skubbet ned og lander hernede. Og så har jeg lavet det længere, end de kan overleve, så de dør hver gang, når de falder ned. Og det er ikke for at få XP, det er simpelthen for, at vi kan få nogle Ender Pearls herinde. Men hvis vi tager F3 og ser, så der er 40 i den her retning, I kan se herovre. Der står E, Entities. Og så på den måde kan jeg ligesom finde ud af, hvorhen jeg mangler at lyse op. Men jeg har ellers været rigtig mange steder. Hvordan kan der være 40 hernede? Der må være et sted, jeg ikke har været. Og så har jeg også bare, så graver jeg bare ned, og så leder jeg efter de her lommer, hvor de kan gemme sig i. Her nedenunder er der typisk sådan nogle platforme, hvor de står. Så skal vi lige huske at sætte nogle fakler, fordi de her, de er tre høje, når du graver ned på den her måde. Så bliver gangene her, det bliver tre blokke høje, og så kan de her, så nu kan vi høre dem hernede. Så der må være et område hernede, jeg har glemt at lyse op. Jeg kan høre, der er rigtig mange. Okay, så ja, der er, de er dernede. Okay, hvordan kommer vi derned? Her måske. Det er rimelig skræmmende, fordi en lille fejl, og så er det game over, og så mister du alt dit gear. Alt dine ting. Men som I kan se, så er der sådan en lille mørk platform hernede, og her er de bare alle sammen. Fordi der er ikke rigtig andre steder, det kan være. Nu har jeg knockback på det her, så jeg kan skubbe dem ud over. Men nogle gange så teleporterer de faktisk, selvom de er i midt air, på grund af de her fire ticks. Kan I lige gå væk, gutter? Og så tager jeg falden ned. Hallo. Se, ham der, han var ellers ud over, og så teleporterede han alligevel. Kan I nu gå væk? Jeg er ked af, at de larmer lidt, men der er ikke rigtig andet at gøre herinde. Få dig væk. Okay, jeg lader lige nogle flere fakler, for jeg kommer til at skulle sætte nogle fakler herinde. Okay. Ja, der er lige en platform her, jeg kan være ved endnu. Og så er de bare alle sammen her, fordi der er ikke rigtig andre steder efterhånden, de kan spawn. Hernede. Og så er det ellers bare spamfakler. Så de ikke har en chance for at spawne hernede.
Men det er temmelig uhyggeligt. Det er uhyggeligt. Og det er nemt at blive skubbet ud over kanten herinde. Se, de er helt her om bagved. Hej, kan du ikke tage at gå hjem? Han har sagt. Gå lige. Åh. Oh. Kan ikke lide det. Det er uhyggeligt. 10 point, hvis jeg ved, hvor det er fra. Så viste jeg lige min alder lidt der ved at bruge det. Så tror jeg. Okay, han teleporterede, da jeg ramte ham. Det var ikke så godt. Kan I høre ham? Han er her et sted i nærheden. Gå du væk? Okay, jeg vil ud herfra nu. Nej. Hvad er det her? Jeg er grådig. Hvor var det, jeg kom ind hen? Her. Okay. Så havde vi dem der også. Se om vi har husket at sætte noget fakler. Men nu burde de ikke kunne spawne dernede længere. Simpelthen fordi, nu har jeg været nede og sat fakler. Og så har jeg ellers bare sat fakler, spammet dem overalt her. Og så kan jeg løbe rundt og kigge. Og se, hvis jeg ser nogen, der spawner. Se, jeg har selv været helt dernede og alle steder. Der er faktisk lidt mørkt hernede. Det kan vi lige se. Se, ja, dernede på kanten har jeg ikke været. Kom nu op. Sådan, så det er godt at have dem her på baren, hvis man nu skulle falde ud over. Så er der i hvert fald en chance for, at man kan redde det. Der står et par gutter dernede. Det burde ikke være noget problem med de sidste. Lad os prøve at gå over og se, om det hjælp herovre, om de begynder at falde ned. Ja, der er i hvert fald en, der faldt ned og døde der. Det ved jeg ikke, om I så. Jeg ved ikke, hvor ham her, han er spawnet hen. Hvor er du spawnet hen, makker? Hov. Tak. Ja, se, nu begynder den at virke. Hold da op, det gav mig et chok. Jeg er ked af, hvis det var højt. Det gav mig godt nok et chok. At de faldt ned deroppe fra. Hallo? Åh, jeg tager lige den her. Nu falder de nok ned og forskrækker mig igen. Der burde ellers være rigtigt med lys og noget. Det her bare fakler alle steder. Nå, men jeg vil smutte ud igen. Kan I sætte hul der lige her? Er I klar? Boink. De vil alle sammen have gule rødder. Skal prøve at slå nogle af dem her ihjel igen i dag, og så se om vi denne her gang kan få nogle af de her rabbits feet, så vi kan lave nogle potions ud af dem. Så hvis I lige vil blive færdige med at spise, gutter og gutinder, så jeg bliver ikke angrebet, det vil sige, jeg har ikke, der er ikke nogen af de her onde kaniner hernede, men jeg ved ikke, om de kun kan komme, hvis man har to hvide kaniner, eller om de også kan blive breedet af andre kaniner, eller om de bare skal spawne i naturen. Øj, hvor de er meget ivrige. Men lad os se at få ryddet lidt ud af dem her, og så se hvad vi får. Det burde ikke tage lang tid. Få lidt dækshov, der røg en fakkel. Okay, dem har vi flere af. Vi skal ikke have de små. Vi skal bare slå lidt store i. Det er lidt svært at styre selvfølgelig, men lad os se. Er det ved at være nok? Ja, vi har vist fået ryddet lidt ud i dem. Vi fik 6 rabbits foot den her gang. Okay, det var godt. Joink. Hvor mangler der en fakkel? Det gør der der. Lad os prøve at lave nogle potions ud af dem. Jeg kan ikke huske, om jeg har vist dem, ellers så kan I tage det her rabbit's hide, I får fra kaninerne, og så kan I lave det om til almindelig læder. Sådan, så hvis ikke I kan finde nogle køer, så kan I måske finde nogle kaniner og breed dem, og så kan I få læder på den måde. Lad os prøve at se, hvis vi går herned. Så tror jeg, jeg har her, ja, awkward potion. Så kan vi putte ind de her rabbit's foot i. Hvad har vi herovre? Strength potion. Den kan vi lige tage ud. Putte i kassen. Jeg ved ikke lige, hvad det skal være. Hvordan går den med den her? Den er stadig i gang. Vi kan lige tage nogle som flasker. Put dem herned. Sådan. Og så sæt dem her i gang, mens vi venter på det andet. Så skal vi have to af dem her. Så jeg havde fået nogle før, men jeg vil lige vise jer, at jeg fik dem her, mens jeg rent faktisk slog dem ihjel den her gang. Så får vi nemlig de her Potion of Leaping. Så jeg tænkte, hvis vi lige tager og vi kan, hvad er det, vi kan forlænge dem, og vi kan den der gør dem stærkere, og den der forlænger dem. Så jeg tænkte, hvis vi nu tager vi kan lige prøve at lave 3 og stakke her. Jeg vil lige lave alle de her 3, og så vil nogle af dem lade være med at gøre noget, og så vil dem ved at bruge glowstone, og hvordan bruger redstone. Så skal vi prøve at se, hvad der sker.
Okay, med glowstone får vi jump boost 2. Og uden noget får vi almindelig jump boost. Og med redstone sker der ikke noget. Okay, vi kan ikke få dem til at vare længere tid, åbenbart. Det vidste jeg ikke. Så blev vi så kloge. Men vi kan prøve at tage en af de her almindelige jump boost. Fordi jeg ved, det fungerer, hvis vi lige tager... Ja, vi skal faktisk lige lave dem om til splash, når jeg tænker mig om. Det er dem her jump boost 2. Så vi skal lige tilføje sådan en gunpowder. Better her. Sådan. Og så kan vi lige så godt lige glowstone de andre to her. De skulle nemlig gerne fungere på de her heste, har jeg hørt. Så jeg tænker, nu tager vi lige ham her med udenfor. Au. Slå mit hoved. Og så er det nat. Det må vi heller lige fikse. Bare lige, så vi ikke bliver creeper. Nej, du er ikke. Gå nu væk. Jeg vil sove i sengen. Jeg vil ikke kravle op på din ryg. Ja. Du kan bare blive sur af alt det, du vil. Hvor blev du af? Her. Vi kan prøve at se, kan vi hoppe herop? Kom så. Okay, det var ikke så godt. Kom nu, fuld hop. Okay, vi kan ikke hoppe derop til den der platform. Hvis vi så tager den her splash potion of leaping 2, så kan vi prøve at sprøjte den her i hovedhøjde. Sådan. Og se, hvis jeg lige hopper af, så fik jeg den i hvert fald. Og hvad med ham her? Har han partikler? Det har han, så han har også fået den. Så I ser, jeg kan i hvert fald hoppe højere nu. Jeg kan sikkert hoppe op 2 blokke her, vil jeg tro. 2,5 måske? Ja, 2,5. Så det er det samme, som Jump Beacon gør. Hvad med ham her? Up, ja, vi skal ikke lige være inde under. Kom nu, inden det løber ud. Hvad sker der? Okay, kan han hoppe højere? Jeg synes ikke, det ser ud, som om han hopper højere. Hvad laver han? Hallo? Det kan være, at han så løber tør, faktisk, når jeg tænker over det. Hvordan kommer jeg af? Sådan. Okay, lad os lige prøve at give ham en. Hallo? Sådan. Og så hop på ham. Kom så. Hov. Det ser ud, som om han hoppede af sig selv. Kan du hoppe af dig selv? Ej, prøv altså lige, mens jeg er på ham. Kan vi komme op her? Ja. Se, der var ikke noget problem. Se. Han hopper meget højere, når han har jump potion. Så det virker. Kan også prøve... ja, han hoppede faktisk så højt, at jeg får fall damage. Så hvis du lige bliver der. Se, det her over, det er sikkert en skidt idé at gøre. Jeg har en tilbage. Og jeg tror, hvis jeg gør det her herovre ved dem her, så hopper de sikkert alle sammen ud af hullet. Det gør de måske ikke. Det kan være, hvis jeg tager en gulerod. Okay, det er måske lidt farligt, det her. Det kan være, jeg bliver overfaldet nu. Hvem er gulerod? Nej. Okay, vi skal lige have dem hernede igen. Så det kunne de godt. De kunne godt hoppe ud af hullet. Kom hernede, gutter. Kom nu hernede. Kom nu. Nej. Vil I ikke have gulerod? Okay, vi har de fleste af dem hernede igen. Okay, så mistede jeg det i hvert fald. Så de så, de kunne godt hoppe ud. Så det virker også på mobs, altså andre mobs. Og jeg tror faktisk, det virker på de fleste mobs. Jeg er ikke helt sikker. Jeg har ikke testet det på ret mange. Men det duede i hvert fald på dem der og på hesten. Så det var meget skægt. Og hvis det ikke, I har set de der før. Vi skal faktisk lige... var der nogen, der stak af? Fordi når du vokser gulerødder her, og du har kaniner, der er fri, så kan de løbe de over og æde gulerødderne. Så det skal vi have stoppet, hvis de er her. Der er et får derovre. Okay. Der var lige noget, jeg ville vise jer hernede. Hvor er de pink får han? Jeg har sørget for at have næsten 10 af dem alle sammen. Der er næsten ikke nogen af dem her nu. Kan I lige... Jeg ser, der er en af dem, der er herinde. Det er altså irriterende det her. Jeg skal have fundet ud af en anden løsning på det her. Så de ikke går ind i væggene og går ind i hinandens stalle, eller hvad man skal kalde dem her. Fordi jeg er ret sikker på, at hver gang jeg loader og unloader de her chunks her, så dør de. Nå, men det jeg egentlig lige ville gøre, det var... Vi skal egentlig til at afslutte videoen nu, fordi det er ved at blive rimelig sent. Men jeg vil lige prøve at gøre sådan her. Sådan. Og så se, om der er nogen af dem, der vil have... Hopper de efter det her? Jeg vil se, om de hopper efter det her. Er der nogen, der vil have... Nogen, der vil have korn? Jeg tror ikke, de hopper. Jeg tror bare, de forsøger at komme hen til mig.
troede, de ville måske hoppe og forsøge at komme ud. Det lader jeg ikke til, at de gør det. Nå. Det er også ligegyldigt. Nu fik vi prøvet det, og det lader jeg ikke til at virke. Så kunne jeg have fået de sidste af dem her. Jeg vil som sagt afslutte videoen nu. Tusind mange tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den. Og så ses vi alle sammen næste gang. Okay? Pas på jer selv. Hej hej. Ja, der er korn til alle.